Okay, vi skal lige have noget benzin på min bil. Jeg er nemlig, jeg ved ikke, jeg begynder at få de her sådan drømme om natten. De er sådan virkelig weird. Lige fylde noget op. Og så går jeg en tur i parken, så jeg kan sådan få mine øjne på mit... Fordi de her drømme, jeg drømte sådan, jeg var i en jungle før, og sådan, jeg var på roadtrip. Det var virkelig mærkeligt. Virkelig mærkelige drømme. Okay, gas. Så skal vi bare hen i parken. Og solen er også i gang med at gå op. Det er en smuk dag. Jeg skal nok have en bedre bil end det her på et tidspunkt, fordi... Hold kæft, det er en skraldebil. Altså ikke en skraldebil, men... Ja. Der er ikke noget politi her. Jeg kører bare lige over. Okay, vi skal lige finde et sted, vi kan parkere. Her. Okay, en tur i parken. Dejligt. Så, ja. Bare fedt det her. Hey! Den her! Hvem er du? Jeg hedder Pedro. Eller Skinke Pedro, som nogen kalder mig. Pedro? Ah. Jeg har et lille arbejde til dig, hvis du har nogle venner. Har du nogle venner? Eller sådan... Ja, jeg har et par. Hvor mange? 2. Og det er perfekt. Okay. Kom og sæt dig her med mig. Ja. Hvad for et slags arbejde er det? Er det farligt? Lad os sige, banken har fået deres penge rykket ind. Så de er fyldt op på penge nu. Så tænkte jeg, dig og dine venner kunne få en 40% cut, hvis vi lavede hejsted. Eller I lavede hejsted. Jeg planlægger alt, og gør alt klar. Okay. Ved du hvad, jeg mangler penge. Jeg skal have en ny bil. Jeg gør det her. Yes. Er du med? Ja. Hvad skal du bruge pengene til? Okay. Lad mig gætte. Svampebob merch. Yes. Du fik mig. Ja, så yes. jeg ringer lige til nogle venner, og så her har du lige min adresse her. Du har lige min adresse her. Yes. Ja. Vi kommer i kontakt senere. Ja. Ses. Okay. Skal jeg ringe til William H. og spørge ham, om han kan tage nogen med. Ja. Hvad så? Hej. Hvad kan der er nogen, der har spurgt mig, om vi vil røve banken, og jeg har brug for penge, så vil du være med? Hvor mange penge får jeg for det? Vi får et 40% cut af alle bankens penge. Eller så teknisk set får du, ja, du får nok sådan 12 eller 12%. Det er mange penge. Det er virkelig mange penge. Vi har brug for at gøre det. Tag Lukas med, så mødes vi over ved mit hus. Okay, lad os gøre det. Ja. Okay. Så det her hus, vi har fået en location på huset. Det skal være lige på drivewayen. Og det ligner, at Lukas' bil er her. Ja, det kan være, han er William H. med. Man ved aldrig. Okay. Kom ind. Jeg kan se William H. der. Hej. Hej. I er kommet. Det er godt. Yes, jeg fik Lukas med. Velkommen. Hej Pedro. Sæt jer ned. Ja. Sæt jer ned. Der er ikke tid til at sige mit navn. Nå. Som I ved, skal I til at røve en bank navngivet Sigma-banken. What? Er I klar? Nu forklarer jeg planen, okay? Okay. Hvis I kigger op på tv'et, har jeg lavet sådan en video om det. Ja. Så først, så kommer vi bagved. Ja. Så bryder vi vinduerne, så er alarmen allerede begyndt. Politiet er på vej. Ja. Så skal vi skynde os at finde en kode. Den ligger nok ved sådan en desk. Okay? Ja. Så skal vi låse den her dør op. Så når vi kommer derned, så kommer der gas. Ja. Og så gasset, så skal vi skynde os, så hurtigt vi overhovedet kan. Okay. Og tage pengene. Vi når ikke at tage alle pengene. Men ja. Det virker. Ja.
Er du med på den, så bare skynd jer ud efter, de ikke bliver dræbt af gassen. Lukas, er du med på den? Er du med på den? Lukas, er du med på den? Yes, det er. Hvad med dig, Lukas? Okay, Lukas er med på den. Lukas, er du med på den? Ja, Lukas er med på den. Så først skulle vi have nogle guns, eller hvad? Først skulle vi have nogle guns. Ja, først skal vi have nogle guns. Okay. Okay, lad os tage hen til gunshoppen og få noget gear. Så imens vi er her, så Lukas, hvordan har din uge gået? Det lyder meget interessant. Ja, vi tager bare op her. Altså, nu spurgte du så ikke mig, men min er gået meget godt. Især efter jeg fandt ud af, at vi skulle hen og røve banke. Banke på. Du er heldig, du er med til den her, fordi jeg havde kun 2 venner. Så selvfølgelig. Hvis jeg havde flere venner, var du det sidste valg. Er jeg ikke en af dine venner? Jo. Men hvis jeg havde flere, havde du været det sidste valg. Lad os bare lige holde herude for. Okay, hvad tror I, vi skal have for nogle våben? Det bedste er det bedste. AK-47. Okay. Det lyder sig. Okay. AK-47, de er fine. Yeah. Men jeg skal lige ind i rangen og teste dem. Det ser ud til, det virker fint nok. Ja, meget recoil, men... I skal bare være gode. Ja. Easy. Ja. Køber lige nogle flere skud nu. Bare lige når jeg kan. Okay, hvem rev i brandalarmen? Vi skal væk, der er nogen, der rev i brandalarmen. Det var ikke os. Og lad os køre væk herfra. Det er sikkert efter, at vi alle sammen skød vores pistoler, så gik der ild i papiret. Ja. Vi er næsten ved banken nu. Den er derovre på den anden side af vejen. Okay. Vi kører herover. Vi skal have et hurtigt escape igennem tunnelen herover. Yes. Så jeg stiller bilen her. Jeg ved ikke. Det ser ikke suspicious ud. Petro siger, at vi skal... er I klar, drengen? Petro siger go til mig på telefonen, tror jeg. Så slet ikke gul. Valdemar, kig mig ind i øjnene, inden vi begynder. Ja. Okay. Ja, vi er klar nu. Kom så, vi skal finde koden. Koden er her. Nej. Hvad er den? Nej, det var den ikke. Okay, jeg har fundet koden. Det er 6658. Okay. Gå den ned. Nå, vi er nede i volden. Kom on. Kom så, drengen. Jeg planter bomberne. Okay, jeg stiller mig her. Okay, gem jer. Og husk, der kommer laser. Kom så, skynd jer at tage alt, hvad I kan. Ja. Inden de gasser os. Hænderne op. Politiet er derude. Hvad er det? Crap. Vi kører på motorvej. Jeg bliver gasset. Kom ud med hænderne op. Kom. Nej, vi gider ikke ud med hænderne op. Jo, vi gider. Vi bliver nødt til... Petro dræber os, hvis vi kommer ud med hænderne op, drengen. Så vi bliver nødt til at gøre det her. Petro dræber jer. Okay, er I klar? Crap. Jeg ved ikke, hvor politiet er. Politiet er der. Her pistoler frem, drenge. Løb hen til bilen. Nej! William! Hænderne op! Come on. Vi går på motorvej! Ind i bilen. Vi skal væk. Stop! Nej! Tag i bilen. Lukas, vi løber. Okay, vi skal op her. Lukas, er du med mig? Jeg kan høre sirenerne. De er efter os. Jeg kan se dem dernede. De har ikke set os. Lukas. Vi må videre.
Vores hus er den her vej. Vi må ned. Jeg håber Pedro er der. Hvis Pedro han har forrådt os. Det vil ikke være godt. Nej. Jeg løber ind i mit hus herovre. Okay. Jeg tror vi fik pengene, Lukas. Er du ikke mega glad? Yay! Du kan sige til mig, hvor glad du er. Det forstår jeg. Hvad sker der? Hvad sker der? Politiet er her! Oh shit, vi kan ikke... Hænderne op! Hænderne op! Vi gør det nemt for jer! Jeg blev beanbag. Det sagde ham. Op ad væggen, op ad væggen. Det sagde dem. Ja, jeg finder lige deres våben. Du har været en fræk dreng med den AK-44. Så fræk man kan være. Hallo, jeg ødelægger deres bil. Ja. Hey, ikke gå nogen steder. Du skal op ad væggen, det skal du også. Ja. Hvor blev den anden af? Kom tilbage her. Jeg har er du klar til at sende dem i fængsel? Ja. Jeg løber. Hvor? Bliv her. Du løber ikke. Tase ham, skyd ham. Detain lige. Lukas! Råb for hjælp! Lukas, råb for hjælp! Hallo, detain ham lige. Lukas, råb efter Pedro. Okay. Ja, jeg sender dem i fængsel. Du kommer ikke til at redde jer her. Yeah! Hvad sker der? Hvor er jeg? Hvorfor har jeg det her tøj på? Lukas! Vågn op! Oh shit. Det er tid til at gå ud og røre noget græs. Vi har 2 nye til det Diddy Prison. Kom med, følg med os. Lukas, kan du forklare mig, hvad der sker? Forklar mig alting, der er sket, Lukas. Kan I følge efter mig? Eller skal I have med taseren? Undskyld. Det her er vores warden. Han ejer fængslet. Hvad hedder du? Følg med. Nu skal I være gode, drenge. Ellers så skal I ind i badet. Ja, og I vil ikke vide, hvad der sker i badet. Mr. Warden, hvad hedder du? Jeg? Ja. Jeg hedder Jennis. Okay, det er ingen af jeres business. Skynd jer ind og bade. Nej, ikke ind og bade. Ud rundt og græsset, det smækker jeg. Får vi noget mad bagefter? Ja. Okay. Bare ikke snak til mig. Warden, kom, vi skal spise donuts. Lad os gå herover. Lad os gøre det. Så kan vi snakke om, hvad der sker. Holy shit, ret. Okay, Lukas, fortæl mig alt, hvad der er sket. Det hjælper jo ikke noget, når du ikke kan fucking snakke. Joke. Lad os bare træne lidt. Attention all prisoners. It's time to bathe and shave your booty holes. Please return inside. Kom så, drenge! I er i det her fængsel, så vi har brug for at holde våbenudbrydere. I de mest farligste er de farligste. Hey, ikke engang på det der på mig. Hvis jeg fortæller, hvem der gjorde... hvem der fik os hey, at gøre røveri... ham der han er meget... Nej, men du kan få kortere sentence. Hold Kanye West under vores radar. Han kan godt finde på at angribe. Hey, han er altså Lukas, og bare fordi han er Kanye West... Din radio er stadig tændt. Din radio er stadig tændt. Det er min fejl, guys. Okay, kom. Nu skal jeg ind og bade. Hej. Er det ikke værsgo? Er du ind og bade? Herinde. Nå. Ja. Tag lige den her sæbe op. Lukas ved allerede sin plads. Ja. Tag lige den her sæbe op. Sæt dem op. Hey, skal vi ind og tage sæt dem op. Slå mig, jeg lige teste noget. Slå mig lige, kør. Hey, han tog sæt dem op.
Hey, rejs op. Ikke vælter over sæben. Han vælter over sæben. Bror. Får jeg lov til at Vi smutter der i bad. Får jeg lov til at tage mit tøj af? Det gør. Tag tøj. Hvad hvis jeg ikke gider? Men hvis du ikke er pakken, for det så flexer du på os. Ja. Tager du dit tøj af? Hvis du ikke tager dit tøj af. Jeg er pakken. Jeg er ligeglad til dit tøj af. Jeg kan Hey, ind i badet igen. Ind i badet igen. Nå, jeg tror du er færdig. Det er så, I må begynde at I må stoppe med at bade, når vi kommer ind, okay? Lukas. Ham der den blonde. Jeg overvejer at knæppe ham i numsen. Jeg ved ikke hvorfor. Ja, det synes jeg også. Vi burde bare rotatoren på ham. Og se vand, han kommer aldrig nogensinde op igen. Ja, men pas på, hvis han ikke har gjort noget, så begynder vi at dø. Vi skal sende dem herind bagefter og tage, man kan åbne håndklæder op. Hvis de kommer. Sig hvis de kommer, Lukas. Ja. Råb til mig, hvis de kommer. Buddies! Nu er vi tilbage. Vi er tilbage. Okay, hvorfor okay. Valdemar, vi gider. Kom, Valdemar, følg efter os. Ja. Lukas, bliver i badet. Lukas, jeg kommer tilbage efter dig. Hallo her. Ja, du skal lige samle nogle håndklæder op. Kom med os. Ja. Ikke dig. Du bliver... Hey. Ja. Det var dumt. Jeg har aldrig nogensinde. De lærer aldrig. Hænderne op og følg efter os. Hvis du prøver på noget, bliver skudt. Det kan være et perfekt bolletid. Følg efter ham, så holder jeg øje med ham her lige hurtigt. Det er forkert rum, William. Hey. Forkert rum. Jeg har hænderne op. Nej, det er rigtigt, det er nu bedre. Han er der. Ingen gang prøv på noget. Det er noget bedre. Slap af! I'm watching you. Gå derind. Hey, gå til i badet igen. Prøv det der igen. Den er en moser. Ved du hvad vi gør? Nå, vi glemte at tage taser. Vi glemte at tage din kniv fra dig. Hvorfor sagde du det ikke? Prøv lige. Sådan der. Kniv væk. Den får det vand igen. Det er spisetid. Skynd jer. Ud af badet. Ind og tag noget mad. Kom så, herud. Ind i kafeteriet. Så går du ind med dig. Spis op, I klamme lille aber. Sæt jer nu. Nej, man tager med her. I nåede ikke at få mad. Du nåede ikke at få mad, Valdemar. Det har fængslet. Det er også alt sørgeligt. Så må du dele med Lukas. Så kom her ind og sæt dig. Der er fritid lige nu, så... der er en udvalg lige her. Lukas, du kan se, hvad jeg har i hånden. Må godt smage. Hvad er det for en korrupt warden? Hvad står du siger om warden? Hvem sagde du kunne rejse dig op? Det var ikke mig, der sagde det. Det var Lukas, der sagde det. Han snakker altid. Okay. Jo. Ikke prøv det. Kom, det er fritid. I kan gøre, hvad I gider. Vi går ind til vores side og bare slapper af. Ja. Okay, Lukas, vi kan tjekke alt ud. Jeg har lykke min skibedis. Rec room. Det er fritid. Gør hvad I gider. Ja. Oh my god, det er godt, det her rum. Oh my god, vi kan boxe, Lukas. Lukas, vi skal boxe. Nå, man kan ikke komme ind i boxering. Det gider... Det vil vi ikke have. Vi worker out. Jeg føler mig stærk. Så, drenge. Nu har vi en overraskelse til jer. Ja. I begge to skal ind i den her ring. Og I skal bokse! Nå. Hvad er det nu, det hedder? Det er bare godt efter gulvet her. Boks her. Okay. Og den der, bare nok ud, ikke dræb, bare nok ud, ikke dræb. Og I begynd. Den der taber for at blive indplantet i en bokplade. Kom så. Jeg har penge på den sorte. Jeg har penge på den hvide. Få ham, blondine, få ham. Lukas, vi var venner engang. En eller anden skød ham, han er sort.
Han er nede, han er nede. Velkommen. Slap af, slap af, slap af. Nu tager vi lige en chillpille, dreng. Det er spisetid. Wow. Hvad fuck er det? Jeg ser lys. Guys, jeg tror der er ild i fængsel. Jeg tror der er ild i fængslet. Ja. Det var godt lige at være hen ved fængselsdagen. Det var kraftet med noget, det der. Nu skal jeg have noget mad. Oh. God. Det her fængsel er mega sindssygt. Det er spisetid, hvis du stadig ikke er inde i din celle, så henretter vi dig. Ingen er i sin celle. Kom så, drenge. Skynd jer at spise, så kom ind i jeres celle. Lukas, Ja, snart puttetid. hvad har du synes om det her Kom nu. Lukas? Ellers så skal vi bare til at bruge force på jer. Jamen, Det var I virkelig det. De skal lige spise. De skal lige spise. Ja, vi må gerne lige spise. Skynd jer! Skål jo! Hej! Nå, hvad kalder man så? Har du det munchies? Er det det, man kalder det? Nej, det er slet ikke Du har det munchies. FC cheese. Jeg Er bliver, det du har? Du jeg har bliver mobbet his. af vagterne. Se, hvad jeg gør. Tag din mad ud igen. Jeg har ikke noget. Spis din chimichanga. Og ind i cellen. Det er sængetid. Den her dag fængsel. Puttetid. Lort. Jamen, forventer du, det er et fængsel. Vi har ikke engang gjort. Jeg er uskyldig. Tige stille. Alle de Jeg år, fik jeg har lige arbejdet her, har gjort mig skaldet. Fordi jeg Ja. skulle arbejde med sådan nogen som Det var jer. ikke mig, der røvede banken. I skal ind i den samme celle, før det er for sent. I kan ikke vælge celle efter det her. Når det bliver nat, kan man ikke vælge celle. Ja. Skynd jer! Skynd jer! Når de ligger inde i Bing Chilling-cellen. Hey, det er min seng. Det er den celle, hvor man kan lave... Eller kom ind i den her celle, kom ind i den her celle. Ja. Ja, celle, skynd jer. Løb! Prøv at kigge på det her. Tristan, kig. Eller, den er godt. Skynd jer. Så, Oh my Nå, God. du gider ikke være derinde. Du kan blive ikke låst gøre af. noget ved det her toilet. Ellers så kommer I til at regret det. Ja. Nå, puttetid. Ja. Snart lukker dørene, og så er I fanget. Snart, så vi holder bare lige øje indtil dørene lukker. Ja. Sidder bare lige her. Vi kommer til at tage jeres bukser, hvis I prøver på noget. Kigger på computer. I skal bare blive liggende. Ja. Tak. Hvorfor har I en computer? Jamen, vi har betalt ekstra. Altså, Hvorfor er der CP på den? så det efter vi ikke havde gjort det der ved banken, så var vi altså rige nok, så vi har fået alt muligt ting i vores celle. En vagt gjorde lige selvmorden for. Oh shit. Det her fængsel er seriøst. Ja. Hvordan tror jeg er blevet skaldet? Hvad er det her? Det fik jeg. Prøv at se. Lukas, sig Tak til for mig, dine hvis penge. du er vågen. Sig til mig, Jeg hvis siger du er det. vågen, Lukas. Det er sjovt, Lukas han snakker ikke så meget. Han snakker hele tiden. Guys, Lukas Så er har han blevet lige sagt, at Warden traumatiseret. var grim. Lukas har lige sagt, at Warden var grim. Alright. Gå derind! Nå, okay. Dørene lukker jo snart! I'm watching you. Jeg havde ikke engang gjort noget. Bare lige slå lige hinanden en gang. Okay. Men nej. Jo, fordi skide var den der at lave i et fængsel. Så Ja, gør det. længe ikke skyder. Gør det, eller der skal konsekvenser. Ja. Om en time. Sådan. Stop. Ja, nu er I kogt. Lockdown. Så, ikke gå den, døren lukker lige om lidt. Om en time lukker det. Nu er der Ja, lockdown, og okay? sådan en time kan gå meget hurtigt. Ja. En anden en er lige kommet ind. Jeg ved ikke lige, hvilken Sigma han er. Nå, det er Sigma. Den er celle. Vi vil Og ikke blev ud. liggende sådan der. Må vi lægge os i Liggende. sengen? I det mindste. Så lig jer. Svenders lille ven. Hvad det gør Hvem han? er ham her? Han er ny Få ham selvvægt. ud! Få ham ud! Det kan være, han kan have lille kildeven. Nej! Det. Oh my god. Der er en røg på en rørte. Men hvad? En Røg? røg. Røg? Ja. Idiot. Okay. Lukas, What the- jeg ringer lige.
Jeg ringer lige til Pedro over computeren og spørger, hvor han er. Negro. Hey, Pedro. Er det rigtige nummer, jeg har fået? Ja, det er det. Hvor er du henne? Altså, de raidede vores hus. Hvor er mine penge henne, er det rigtige spørgsmål? Jamen, H døde. Ja, der bliver skudt ind i vores celle lige nu. Det er uhyggeligt. Men I er ikke ved det Huntington Prison? Nej, det er Diddy Prison, er I ikke? Jeg er ved det Diddy Prison. Det er det værste fængsel. Ja, og der er sådan en... Der er sådan en freaky ward. Og det er ikke Natigos. Jo, det er det ikke Natigos. Det er nat. Og om natten kommer Diddy og fingrer en. Hvis man hører mange skud, så er det burde han kommer snart. Det hører du ikke også? Og ved du, hvad ham der går med? Det hedder ham. Det ham der hedder Diddy har et falsk navn. Shit. Lyset det er blinker. Nice 200. Lyset blinker. Han er ikke bange for at kilde jer. Så vidste du, han er på vej. Pedro. Jeg har dårlige nyheder om William. Eller gode nyheder. Sig det. Han blev skudt i røveriet. Så gode nyheder. Okay. Nej, fordi han havde penge på sig. Nej! Resten af pengene ligger ude. Det blev begravet i min forhave. Okay. Husk nu 40%. Er du fri? Vi skal have 40%. Ja, men det er hvis I overhovedet kommer ud af Okay. For fanden, der kommer sådan fraction af skud ind igennem min celle. Det er ikke sjovt der. Pedro, jeg bliver nødt til at lægge på. Okay. Eller Pedro, før jeg lige lægger på. Vil du sige hej til Lukas? Han vil lige sige hej. Sig hej, Lukas. Jeg vil ikke sige hej til Lukas. Hej, Lukas. Jeg vil se Lukas oilt op. Det er det, jeg gider. Lukas sagde hej. Hørte du det? What the fuck, der er nogen bustet foran vores celle. Okay, jeg er fri! Godmorgen. Nu er det tid til at vågne. Ned med dig. Okay, Lukas, vi skal have noget. Vi skal ned. Kom. Hey, dig der. Hvem er det? En ny vagt? Er du efter mig? Ja. Skal Lukas? Nej, Lukas, du må ikke komme med. Og du må godt komme med, Lukas. Kom. Ej, jeg skal lige over og smække dem. Du bliver bare der, Warden. Okay, så du har dem under kontrol? Ja, jeg skal bruge den nye buttplug treatment. Fint. Okay. Buttplug. Lukas, jeg kender I Pedro? Ja, vi kender Pedro. Kender I Pedro? Nej, vi kender ikke Pedro. Vi kender ikke Pedro. Han gjorde det ikke. I gør. Ja. Han gjorde det ikke. Jeg blev sendt af Pedro. For at flere flugt. Skynd jer ud. 3, 2, 1 nu. Kom. For Warden kommer. Hvis Warden kommer, så peppersprayer jeg ham. Hvordan kommer jeg op igen? Løb! Hvad laver I? Her! Alarm! De prøver at flygte. Alarm! I skal herop på en eller anden måde. Her! Der er ikke nogen andre, der kan hjælpe mig med det der. Så må jeg efter den på fod. Jeg kan ikke finde ud af at komme ned på min knæ. Lukas! Vi gør det. De prøver at flygte. Lukas! Lukas! Vi kan klare den. Lukas. Jeg tror, vi har fundet a way out. Der er en bil her. De er blevet væk. Jeg væltede. Holy shit, den kører hurtigt her. Ikke den er lovlig. Oh my god, Lukas. Vi er tilbage. Det ligner, vi må være tæt på Springfield. Armory. Okay. Ind på gasstationen her. Nej, Lukas, vi kører væk nu. Vi kører væk ud i verden.